Jeg vil her prøve at give dig en lille hurtig rundtur på Bolig Aalborg, så du får en basal indføring i, hvordan man bruger hjemmesiden. Øh, Jeg har en menu heroppe, hvor der er en knap, der hedder Aktuelt ledige. Der får du adgang til en oversigt over, hvad der pt. Er tilgængelig inde på min hjemmeside. Jeg kan have lidt ekstra, som jeg ikke har nået at få lagt på, fordi det går så kanon stærkt. Men som regel vil alt ligge her. Øhm, Du kan se henne på de her værelser, etværelses, toværelses, der er der nogle eksempler på lejligheder, der kommer frem over tid inde hos mig. For eksempel treværelses, der kan man se en stribe lejligheder, og ved at gå ind der kan du få adgang til lejligheder, som ikke er ledige lige for tiden, men som kommer på et eller andet tidspunkt. En lejlighed er som regel udlejet gennemsnitligt 2,5 år, så kommer den frem igen. Så du kunne kigge på, hvilken dato der står herinde, for eksempel. Den her, den har været fremme senest i øh, første i anden 2011. Og det er fordi, at den rent faktisk er ledig i øjeblikket. Den ligger over i Sankt Pedersgade. Tilbage til oversigten. Du kan se, at jeg har noget farvemarkering. Dem, hvor der er grøn farve, der er det gratis at bruge min hjemmeside. Du kan se fuld adgang til alle de billeder, der er inde på adressen, ved at klikke på flere billeder. Og så herinde på næste, der kan du så rulle i sådan et diashow. Det er ikke tilgængeligt, der hvor der er tale om hvid farve bagved. Der bliver du mødt af en skilvagt, der du får lov til lige at se lidt beskrivelse, 2 billeder, en tegning og et kort over byen. Og du får at vide, hvorhen den sådan cirka ligger. 2A, det er fordi det er ude i Aalborg Vestby. Du kan se 2A, det område hernede. Men flere billeder, der skal du stille med et brugernavn og en adgangskode. For ellers så kommer du ikke ind. Det koster 300 kroner at være betalt bruger inde hos mig, og det bliver man, når man klikker på køb adgang-knappen, udfylder den her mailformular med lidt oplysninger om, hvem du er, hvordan man får fat på dig, hvad du har af ønsker til huslejestørrelse og placering i byen på det her kort. 1A og 1B, det er i Nørresundby. 2A, det er ude i Vestbyen. 3A, det er det absolutte centrum mellem Vesterbro og ud til Tivoli, Karolinlund, så længe det varede. Og 4A, det er Øgadekvarteret. 4B, det er Vejgaard for eksempel. Så langt, så godt. Når du har udfyldt mailformularen og oprettet dig, så skal du efterfølgende sende 300 kroner plus et e-wire-gebyr på 9 kroner 10, eller du sender 300 kroner til min bankkonto. Det står heroppe. Bankoverførsel. Der sparer du gebyret. Til gengæld så har jeg først pengene på kontoen dagen efter. Men hvis du laver en PDF-kvittering af din bankoverførsel og sender mig den på mail, så kan jeg jo se, at du har betalt. Det er den hurtige måde at gøre det på. Ja, og jeg vil bede dig om at lade være med at udfylde den her, hvis ikke du har tænkt dig at betale de 300 kroner. Så har jeg ikke noget at bruge dine informationer og dine ønsker til. I stedet for kan du skaffe dig information om, hvad der bliver lagt på af de nyeste lejligheder, ved at du går ind på nyheder-knappen, og så tilmelder du dig
på det, der hedder Bolig Aalborgs profil på Twitter. Der er det således, at hvis det er sådan, at du klikker her, follow me on Twitter, så kommer du på den adresseliste, der gør, at når jeg lægger en adresse ind i aktuel ledig-listen, så skriver jeg lige en lille mail ud til folk, og den består af 140 bogstaver og mellemrum. Der kan jeg få plads til at skrive for eksempel 70 kvadratmeter, treværelses, Vestbyen, lækker vestvendt lejlighed med afhøvlede gulve, en huslejestørrelse plus forbrug, og så står der et ID-nummer. Og det ID-nummer, det er så det, du ville se herovre i aktuelt ledige. Der ville have stået 706, det gør der sende stadigvæk der. Så kan du gå ind efterfølgende og se, hvad det er, den lejlighed den omhandler. Ja, det var lige en hurtig gennemgang. Nede på køb adgang, der er der en yderligere forklaring af det her med forskellen på grønne og hvide adresser, og hvad prisen er for at bruge mig. Men det her, det var en lynhurtig gennemgang. Og du kan altid ringe til mig. Telefonnummer står heroppe. 283 44 283. Tak.